Dagens etape er, som man kan se, flad, to små stigninger og tre indlagte spurter skal passeres før opløbet. Og altså en finish, der igen lægger op til en spurt. Velkommen til tredje etape på den 89. udgave af Tour de France. Vi kommer netop med her, hvor vi viser billeder fra starten. Vi ser trøjerne. Det er David Miller, der kører i den hvide trøje. Den hvide trøje, som ellers tilhører den rytter, der kører i den gule trøje, nemlig Bertolacci, lampermanden fra Schweiz. Her har vi den franske direktør, Jean-Marie Leblanc, der sætter den endelige start i gang. Og rytterne er altså ud på de 174,5 km, som der bydes på i dag. Og lidt uvant, kan man sige, sætter den gule trøje Bertolacci helt nede bagved i feltet i starten. De plejer at ligge helt fremme, de tre trøjer ved siden af hinanden, og den gule trøje plejer som regel at blive der. Så er vi direkte på, og situationen er i øjeblikket den, at ja, som vi faktisk annoncerede i går, Jacky Durand er smuttet. Han er 9 minutter og 10 sekunder foran feltet, og det er han sammen med Frank Reiner fra Bonjour-mandskabet. De to stak allerede efter 7 km, typisk Jacky Durand. Og her er de, og har altså 9 minutter og 10 sekunder. Og det betyder, at Telekom-mandskabet de er kommet på arbejde ned bagved, og det er jo ikke lige nogen god situation for dem. Der er holdkørsel i morgen. Ja, det er det. Det er næsten at abdicere for den. De kører altså fra etappesejren til et endnu et forsøg på etappesejren til Zabel. Endnu efter frustrationen i går. Det er klart forsvaret den grønne trøje, men det er så bemærkelsesværdigt, at Lampre slipper fra arbejde i dag. Efter en kæmpe indsats i går for at forsvare den gule trøje. Og vi så lige de tre trøjer. Bæres har den prikkede bjergtrøje. Erik Zabel, den grønne pointtrøje, men kun med 5 point. 5 point ned til den store vinder i går, kan man sige. Manden, der gjorde den tyske festival til en spansk festival, nemlig Oscar Freire, verdensmesteren. Og så den gule førertrøje til Bertolacci. Og her ser vi altså, hvad Durands eventyr koster for Telekom. Det er simpelthen ren og skær knoklearbejde, de kommer ud på nu. Ja, der er altså kun 3 sekunder efter i klassementet. Hørte den fremragende prolog, hvor han besatte andenpladsen her side om side med Lance Armstrong, der konfererer med sin sportsdirektør Brunel. Og netop Laurent Chalabert og Tyler Halimton. Ja, det bliver jo sammen med Sastre, som vi var inde på lidt for lidt siden. De tre kort, der bliver de interessante i klassementet hos CSC Tiskali. Vi skal lige høre lidt, hvad Tyler Halimton har at sige om situationen i løbet lige nu. Yeah, it was the first week. It's a bit nervous, and you know, you have a full peloton, 189 riders, so you know, a lot of roundabouts, a lot of difficult small little towns, and you know where you have to funnel into. So it's always seems to be nervous in the first week. Today there's a little crosswind, so it could be a difficult day. When do we expect to see you on the television? Good question. We'll see. We'll see when my legs come around. But you know, I haven't raced in since over a month, so. For me, it's just getting back into the swing of things. Every day, my legs feel a little bit better, but for me, the most important part of the race is until after the first rest day. You know, the time trial right before the rest day, but that's very important. But for me, it's just to really try to stay with the leaders up till then and stay out of trouble. Og fra en amerikaner til en anden, Tyler Halimton til Bobby Julich, der her sidder forrest i feltet og trækker. Men det bliver virkelig interessant at følge Tyler Halimton. For første gang en mand med muligheder i klassementet. En mand, der kan køre sin egen chance. Har kørt for ham her, Lance Armstrong, som altid har været hans store forbillede. Stadig er hans ven. Men som Bjarne Riis siger, Armstrong taler om cykelrytteren Tyler Halimton. Men han kender ham ikke helt, for det er en ny udgave af Tyler Halimton, der deltager i det her års Tour de France. Ja, det er en god melding.
Og jeg synes også, at han griber det meget fornuftigt an. Det er jo det er jo rigtigt, at det gælder bare om at undgå problemer indtil da og blive beskyttet frem til, han virkelig har fundet formen igen. Men det siges jo, at han er meget dygtig til at træne sig i form. Det er jo ikke alle ryttere, der er det. De fleste ryttere, de skal køre sig i form i løbende. Og Hamilton, han har så simpelthen sprunget over løb siden Giroen, som han gennemførte med brækket skulder. Det var det nummer to. Og det er jo, det er jo meget, det siger jo noget om hans karakter. Hans karakterstyrke, som Riis har omtalt meget rosende, han er altså virkelig en mand, som kan træne og kan koncentrere sig fuldstændig om de skemaer, der bliver lagt. Ventet hele dagen af Riis, men først nu. Det er hårdt at ligge der i ingenmandsland. Midt imellem de to grupper. Det er hårdt at sidde forrest på viften. Jeg klumper for at få læ i selve feltet og bagved en tydelig vifteformation, hvor det kan blive meget hårdt for Stuart O'Grady. Og vi kan se på flagene, at der virkelig er meget vind her, og der blæser også op ind i målområdet nu. Så skal de lige rundt i den her rundkørsel. Der kommer flere ind ved indkørslen til Reims. Ja, så er de lige ved at få kontakt igen, den bagerste del. Meget fint fortalt af Tyler Halimton. Ja, det er et hårdt løb med mange forhindringer og mange rundkørsler. Ja. Og hernede kæmper de. Altså får de et nyt slag over hænderne fra vores tavlemand. Men Durand giver alt, hvad han har af kraft. Bred front på feltet. Giver dem lige lidt mere luft fremme. Reiner Durand. Men der må ordet en stakkels frist være på sin plads. Og helt ude til højre perron. Der lige skubber til Patros. Han vil ikke helt frem og sidde, åbenbart. Og her er det overstået. Den franske alliance er nedkæmpet af feltet. Og nu åbnes der. 6 kilometer til mål. Rik Fabrygge. Peña. Ja, nu er der om at komme ind og finde plads i feltet og kan følge med i tempoet. Kan se, de skal virkelig op i tempo. Reiné her, han får lige en hånd. Godt gået. Gule trøje. Bertoliati, spændende, hvordan han vil klare finalen i dag. Han er 2 sekunder nede i forhold til Erik Zabel. Cook. McEwan, favorabel position. Og så Crédit Agricole. Crédit Agricole. Helt fremme. Crédit
virker kold helt frem, og så er det McEwan og Zabel lige efter 200 meter igen. Freja lukker op. Freja til venstre, og så kommer McEwan ud til højre. McEwan med Zabel på hjul. McEwan holder. McEwan vinder. McEwan foran Zabel og Cook på tredjepladsen. Fremragende kørt, men igen så vi Crédit Agricole forsøge mod slutningen. Men Zabel altså igen slået på stregen. Men Zabel til gengæld. Fremme på toppen af løbet. McEwan gør en perfekt spurt. Lever fuldstændig op til det store stykke arbejde, hans hold har lavet dagen igennem. Og McEwan her holder altså Zabel bag sig. Og en stor sejr til McEwan, sidste års vinder fra Paris. Det er Crédit Agricole-manden, det er faktisk et godt punkt for dem at køre efter. Og det er McEwan suverænt, for jeg kan kun se på i dag. Zabel kører ind på McEwan, ude til højre. Cook. Og der træder McEwan alligevel dagen til en australsk succes, sportsligt set, på en dag, hvor Stuart O'Grady havde store problemer med helbredet. Men McEwan altså var i stand til at gøre det, og straks en hånd fra Erik Zabel. Bertoliati, der altså fik to dage i gult. Chalabert kun 17 sekunder efter på fjerdepladsen. Armstrong, Rumsas, Botero. Men Chalabert med kun 17 sekunder. Muligheden er der i morgen for at få den gule førertrøje. Her har vi først dagens vinder, Robbie McEwan. Hans anden etappesejr sidste år i Paris var den første, og altså i dag her i Reims. Piil, det blev en blæsehård tur derude i dag, kan man sige. Hvor meget slid den på jer? Ja, det er, lad os sige, alle sammen føler sig træt, men det er mere fordi det gik sådan rimelig langsomt i dag. Ja, der blev kørt godt til sidst, men der har været modvind hele vejen, så når man har kunnet sidde på hjul, har det været forholdsvis nemt. Men så ligesom at benene pumper lidt op. Har du siddet og kunne spare dig lidt til den store prøve i morgen, kan man sige? Ja, altså, det var lidt hårdt i starten. Der var en masse udbrudsforsøg, og vi forsøgte at gå med. Men noget desværre ikke kom med Durand og den anden, der kørte. Men udover det, så har det været fornuftigt i dag. Man kigger jo lidt på Onze, man kigger på US Postal i sammenligning med jer i morgen til holdløbet. Hvad udstråler de derude? Virker de skræmmende stærke, eller har de givet blod på tanden, I kan slå dem? De virker stærke, ikke? Men umiddelbart synes jeg også, at vi klarer det okay. Alle virker friske og motiverede. Og jeg synes, at Onze og US Postal har måske brugt lidt flere kræfter end os i dag. Prøve at holde sig helt fremme og ligesom markere sig. Der vil måske sidde lige en tand efter dem. Så os og dem, der forventer en top 3 eller håber det, er ikke urealistiske? Nej, altså vi har... Laurence havde kigget på det den anden dag, og han sad og kiggede efter holdklassementet fra prologen og sagde, at normalt så man tager de 5-6 første hold der fra klassementet, jamen det er dem, der kommer til at kæmpe om det i holdtidskørslen, og så ser det meget godt, meget fornuftigt ud for os, men lad os nu se. Vi venter spændt, tak skal du have. Ud at kigge på ruten til i morgen måske, eller har I så travlt? Det har vi faktisk. Vi har travlt, og vi skal ud og kigge på ruten. Hvad forventer du af holdløbet i morgen i forhold til, som de første par dage er gået? Jeg forventer, at vi kører stærkt, og det er i hvert fald absolut, hvad jeg håber på. Jeg tror også, vi kan køre blandt de bedste.
af de folk, der ligesom skal trække slæbet i morgen? Hvor klar er de? Hvordan så du dem i dag derude? Jamen, de folk, der skal trække slæbet, det er 9 mand. Og jeg forventer, at de er klar. Er du lige så optimistisk som dem, der måske håber og tror på en top 3 i morgen? Og nu kommer brand. Ja, selvfølgelig skal vi køre stærkt for at køre top 3, det er helt sikkert. Altså, jeg tror realistisk omkring top 5 placeringen, men hvis det flasker sig virkelig godt og vi er rigtig gode, jamen, så kan alt lade sig gøre.